Hej, mit navn det er Anja Løfqvist, og jeg søger job inden for den kreative branche. Jeg er uddannet visual merchandiser og uddannet mediegrafiker, og har i forvejen arbejdet 14 år inden for den kreative branche. Jeg brænder for den fede idé og konceptudvikling og visual branding med en rød tråd fra start til slut. Det, der er lidt besværligt inden for lige præcis min branche, det er, at der er rigtig mange om jobbet, og vi vil alle sammen gerne skille os ud. Så derfor har jeg simpelthen valgt at lave en lidt alternativ ansøgningsproces. Af den grund, så står jeg faktisk nede ved åen her på torsdag den 14. december og deler de her ud sammen med et maregnskys. Så hvis du skulle have lyst til at komme forbi og eventuelt få en snak, så står jeg der på det tidspunkt. Og det kunne også være, at du kender en, som lige præcis har brug for en som mig, eller du kender en, der kender en. Ja. Så hvis du skulle have lyst til at hjælpe mig lidt i den her proces, så ses vi på torsdag mellem kl. 15.30 og 17.30. Ja, så jeg håber at se dig. Hej hej!